svingærende. Han har altså meget tidsspring her. Lige et øjeblik, det her det er uden for Norma. Erik, du lovede, der var en stol herovre. Ja, det er der. Nå, Hold op, der skal meget. Må jeg ligge ved siden af dig? du lige at rejse dig op her. Og så kom så. Sådan. Vi vil nemlig gerne have lov til at dekorere det med vores helt specielle ordensfond. Vi ved, du elsker farver. Det gør vi nemlig. Vil du være til venlig at rejse dig? Ja, eller hvad? Ja. Sådan. Det bliver lige. Jeg plejer at have folk til det her, men ja, i aften har de fyldt alle sammen. Ja. Naboen frøen ellers for et stykke tid siden, at Bente og John har fået sig en papegøje. Gud bevarer Danmark. Ja, for vi kunne jo se, det fløj sådan en farve i. Nå, frem og tilbage inde i jeres stue. Nå, kan I så få den papegøje? Nej, det var bare Bente, der havde fået sig en ny damefrisør. Det var sgu godt nok modigt. Ja, og derfor skal hun jo have en medalje for det. Den her tapperhøsmedaljen. Og så er den lige på en dag. Ja, kom på sig. Ja. Angry. Det er lidt det. Jeg har ellers hørt, at vi har fået en pirat her i Hellervad. Nej da, har vi nu også fået pirater til Uha. Og må vi i den forbindelse sende vores varmeste hilsner til søens folk. Og hvem er så pirat? Det er Bente. Hun er pirat-taxa. Uha, så er det jo også sort. Ja, og hun kører dag og nat. Så har hun da nok at gøre. Ja, for om aftenen, der kører hun en mand og arbejder. Næste morgen henter hun ham igen, og så kører hun selv på arbejde og kører hjem igen. Og derefter, så skal børn jo også til køre sådan til forskellige arrangementer. Ja, hun får sørme kørt noget. Ja, og ikke nok med det. Men i ferieår, der kører hun og familien helt til Østrig. Så må John da aflaste lidt. Men hun kører selv op og ned i alle bjerge. Men alle bremser, de blev godt nok også lidt varme. Ja, men det var da godt, at motor ikke blev for varm. Ja, men det gjorde han godt nok en nyårsaften da. Der var de kommet helt til Fyn. Da John han opdagede, at han havde glemt sin nytårskrydser derhjemme. Og hun vendte vogn, og så går han hele vejen hjem. Ja, det var stærkt kommet. Ja, men det er nemlig stærkt, eller i hvert fald sin bil. For der er godt nok ikke den trailer, der er for stor, så ingen kan køre med. Jamen. Jamen, må hun godt køre med sådan en stor trailer? Nej, men hun kan ikke så stor, hun gemmer sig bare bag det. Det skal hun have en medalje for. Ja, det skal hun har mobilmedalje. Er du med, Angel? Ja, ja. Okay. Som
må du gerne. Ja, Den skulle måske have hurtighedsmedaljen. For bandet er jo så hurtigt til at rykke ud i en brandvæsken. Hurtigt til at rykke ud i en brandvæsken der. hvad er det nu op? Ja, for når piper den lyde, så kører hun jo John om over brandstationen, og så skynder hun sig hjem og op til højgas, når de kommer forbi. Medaljer nok er helt hurtigt medaljer. Ja, ikke? Hånden på hjertet. Hoved er helbred. Hvorfor siger du det? De er 4 hoved. Hvad har den med det at gøre? Ja, hun har skulle være formand for 4 hoved. Hold da op. Ja, så har hun nok at lave. Nej, jeg tror helt sikkert, hun går til det. Tror du? Ja, for nu har hun begyndt at lave kaffe i bankforhal. Og en af dem, hun gør det, så ren om over brandstation. Og den kære hund, den skal også luftes. Hold da op. Ja, så har hun nok at lave. Hun har da tjent en medalje. En hjælpsomhedsmedalje. Ja. Den er ved at blive lidt tung, jo. Nå. Hvorfor mere natten? Ja. Ja, den er meget kreativ. Ja, det kan jeg godt se. Nej, altså, jeg mener sådan med at arrangere blomster og sådan noget. Nå, det er vel bare at smække nogle blomster i en masse. Det kan olie, der gør. Nej. Bente, hun laver sådan nogle fine også, altså sådan en dekoration. Og hun planter og blomster, kommer så flot til. Ja, så må jeg nok vel fast der, hva'? Det er frem, jeg skal afsted. Hun har fortjent at blive dekoreret, så hun skal kreativitetsmedalje. Nå, hvad så? Jeg har fået en rollator. Ja, en gang kom jeg. Så. Ja. Med alle de jern i ilden, så må hun da være hjemmegående. Nej, det er hun nemlig ikke. Jamen, Hun har nemlig fuldtidslov. hvad laver hun da? Det kan jeg ikke. Tænk dig nu om. Nej, det har jeg godt nok glemt. Hvor du har både ved at være så gammel og demens. Ja, det kan jeg ikke huske. Nu tror jeg, vi skal til at slutte det her, inden du glemmer med. Har jeg glemt noget? Har du flere medaljer? Ja, en. Hvad er det for en? Det kan jeg ikke huske. Er det en, Bente skal have? Ja, for hendes arbejde. Jamen, hvad laver hun? Ja, det er det, jeg har glemt. Men du får den alligevel. Op for så. Og så vil vi gerne bede befolkningen. Nu kan jeg huske, hvad Bente hun laver. Ja. Jamen, hun har med demente personer. Ja, det er nu vil vi gerne bede befolkningen sammen med os om at reagere og udbringe et liv. Bente, hun og så er det lange. Og hvis vi lige finder vores plads, så vil vi gerne skåle med.